Hvert år er der perioder, hvor en stor gruppe af patienter har spørgsmål til bestemte emner. Derfor har vi skabt et årshjul af videoer til jeres venteværelsesskærm, der besvarer patienternes hyppigste bekymringer fordelt over årstiderne. Det indeholder blandt andet information om allergier, rejsevacciner, den årlige influenzavaccine samt forværring af kroniske luftvejssygdomme. Videoernes indhold kan tilpasses, så de passer til jeres klinik, f.eks. ved at tilføje logo eller specifikke informationer. Videoerne vises på skærmen, når de er relevante, og I kan vælge det indhold, I har brug for at formidle til jeres patienter. Få adgang til hele årshjulet med videoer for kun 399 kroner per måned, eller sammensæt jeres egen pakke af videoer til en endnu lavere pris. Husk, at I får 20% rabat, hvis I er medlem af vores klinik. Kontakt os på kontakt@kliknikken.dk.